Hej med jer, folkens, og velkommen tilbage her til Solar Companion i Rome 2 Total War DEI. Folkens, den her gang der har jeg altså lavet lidt om på formatet af selve Let's Play for at prøve at presse lidt mere content og lidt mere spændende content ind i videoen. Så har jeg altså valgt at gøre det, at meget af det her politiske drama og alt muligt, der foregår her i DEI, hvor man hele tiden skal have styr på provinserne, og det I har set de sidste par videoer, ja, det klipper jeg altså væk. Og så er der lidt mere battles, og der er lidt mere af det spændende, der måske sker på kampagnen. Det er i hvert fald det format, vi prøver, og hvis I synes, det er fedt, giv endelig feedback tilbage nede i kommentarfeltet, fordi det kommer til at kræve lidt mere tid i at klippe i videoerne, og jeg håber selvfølgelig, at I sætter pris på det. Ja, nok om det. Lad os hoppe ind i det. Lad os se, hvad der sker i dagens episode. Marcus Amelius Lepidus Lavanius, another family seeks to adopt one of your characters. Nej. Han er vores. Så det, der er sket jo nu, er, at han rykkede derind. Det betyder altså, at vi er tvunget til at løbe op i det aluminium. Og så må vi lige opgradere vores volunteers. Og så er vi jo selvfølgelig nødt til at gøre et eller andet her, fordi at tropper på vores grænse. Og jeg ved ikke, om spørgsmålet er bare, om det er bedst for os at hyre to af dem. Og så er vi ikke råd til mere. Kan det så bedre betale os for os bare at hyre tre af dem? Det tror jeg, det er så bedre kan. Fordi Legion Idalia, han står lige i nærheden. Jeg tænker, vi skal have vores spion. Han skal herover så hurtigt som muligt. Og Nasios kan vi ikke rigtig gøre noget. Det kunne være cool, hvis vi kunne trække nogle af de her elite units ud, Legion Macedonia. Men det er altså ikke muligt. Også lige en hurtig reminder, folkens. I den her episode her, der er det altså den fjerde, jeg optager lige rap efter hinanden. Så derfor, hvis I har bedt om at få en legion eller andet opkaldt efter jer her i starten af Let's Play, så er det altså ikke fordi, jeg har glemt jer. Det er bare fordi, at simpelthen valgte at optage så meget som muligt, mens jeg kunne. Og så tager vi den derfra. Okay, jamen hvis du er taget derover, så tager jeg sydpå. Og det gør jeg ved at rykke herned først. Og så har vi selvfølgelig ikke råd til at rekruttere den der skorpion der. War! We will make your homes a wasteland, despoil your women, enslave your children, and desecrate your ancestors' graves. Nå, så det vil du. Jamen, så kom. Rom blev stående i Ada. Det er helt fint, så fik vi lige hyret den mængde, vi skulle bruge. Det gør så også, at nu bliver det vinter, så alt bliver lidt trist. Men fordi han jo selvfølgelig er AI'en, bum, jamen så kan han jo have 53% i happiness. Det er jo klart. Ja, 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 ja. De OP AI her, som vi ikke kan gøre noget ved, det er bare de AI, der har fucket det fuldstændig op, sådan, så det fungerer på den måde. Lad os få en skorpion i den her legion her. Nu skal vi forberede os på, at den der klaphat dernede, han har klaret krig på os. Rebellion. Men det er okay. Sardinfiskene gør rebellion imod os. Lad os rykke ind i Syracuse. Hallo. Og vi kan allerede vinde den. Rimelig stort. Men fordi vi selvfølgelig har det her siegecraft, så har vi mulighed for at bygge medium siege towers. Sådan, der, så vi bygger to siege towers og en battering rams, så vi kan komme ind i Syracuse. Så står du selvfølgelig derovre. Så det vi gør er, at vi løber herover. Og så har vi ingen chance for at gøre noget som helst der. Vi har en 65% chance for at sabotere settlementet. Det failede vi godt nok på. Men så lad os se her. Hvad er det egentlig, han har herinde? Han har legion, eller han har et Legion Cavalry. Så har han sine first cohorts. Tre legionaries. Veteran legionaries. Og så de der. Har han faktisk næsten det samme som vores i vores main army. Det er ikke meget ved siden af. Men vi tager attrition, fordi vi åbenbart siege. Det ved jeg ikke, hvor vi gør. Men sådan er DEI også sat sammen. Så hvis vi skal gøre noget, så kan vi se, at nu kommer der en rebellion her, uanset hvad vi gør. Og det er stadig vinter. Så folk er en lille smule pissed. Men det løber sådan nogenlunde rundt. Herovre, der er det eneste sted, hvor de faktisk er glade. Og ham heroppe, han fik bank i sidste tur, så vi kunne gøre et eller andet imod ham, men jeg tænker ikke, vi er stærke nok.
og vi har heller ikke så meget indkomst, så vi kan ikke gøre noget i den her tur, andet end det vi allerede har gjort. Vi har selvfølgelig lige vores legion her, der er steget level. Jeg kommer ikke til at opgradere deres våben, tror jeg. Ham her tror jeg, vi laver til en Mind of Men. Der er vi ham til en Proven Leader, lige indtil videre. Hvordan ser det ud med hensyn til karaktererne? De er faktisk glade for os. Der er ingen chance for, hvad er det? Rebellion, Civil War, everything is good. The gods speak through thunder and storm, but they tell us to ally with you, if you will have us. Excellent! We have agreement. Your mouth talks well. Let us see if your belly can hold ale. Vi har en defensive alliance lige nu med Basileus, og det er helt fint, så kan han måske lige tage de der tinny ud der, så slipper vi for at gøre det. War! A man's calling is war! Not weaklings, gossip. Give me the clash of... Og vi bliver selvfølgelig angrebet af den her lille mikro her herovre. Lad os bare aggressive stance, så vi får fjernet den. Så releaser vi dem. Research complete. Philosophy. Og så er der en chance for... et rebellion i Freik. Vi kan gøre noget ved. Vi kan tage ham her. Og angribe nu. Vi har lige en tur mere, til vi har vores battering rams, så vi bliver selvfølgelig stående. Og så må vi gøre sådan her. Og romerne begynder at samle tropper rundt omkring for at komme hen til Syracuse's undsætning. Og det betyder så, at vi nu kan angribe her. Og hvis vi auto-resolver den, så vinder vi nok den meget hurtigere, end hvis vi spillede den, men det, hvor det sjove i det henne. Så, let's go to the war! Yes, sir. Her er vi så... Behind those walls, fear is eating at our enemies' souls. Fear! Fear of you and what you might do! Use that fear in this attack! Become fear! Become... horror! Become conquerors! Som Sola siger, become the conquerors. Så vi rykker fremad, selvfølgelig gør vi det. Og på den anden side, der har jeg også stillet mig op. Og vi har alle vores scorpions her. Vi kommer til at skyde på gaten. Og vi kommer til at rykke fremad med vores six towers her. Han har ikke sat så meget forsvar herover. Det er selvfølgelig lige præcis det, jeg gerne vil have. Jeg vidste, han havde siege equipment herover, så derfor også siege equipment derude på vandet. Jeg ved ikke, hvorfor han har stillet dem der, men det er jo hans valg, kan man sige. Missile infantry ready. Men som I kan se her, så har vi altså 10 scorpions, og det synes jeg er helt fair i forhold til, at scorpionsen ikke er normalt særlig gode i kampagnen. Og vi kan altså smadre hans gate med de her scorpions her. Så det gør vi, samtidig med, at vi som søg. Vi rykker frem herover på den anden planke her. Archers! Vi vil meget gerne have nakket den der. Yours to command. Må vi næsten have fået skudt i stykker. Archers! By your command. Vi ser det op. Double time. Your orders. At speed. Forward. Your orders. Archers. Det ser fint ud herovre på den side her. Lad os kigge på modsatte side, hvor vi også rykker fremad, hvor at det der sidste tag der, det har det ikke så godt. Jupiter gives us strength. Så drop den. Get out. Quick march. Get out. Get out! Legionaries! Hvad siger gaten 16? Melee troops awaiting orders.
på i stedet for. Den der når frem. Den der, den brænder i stykker. Udmærket. Herovre. Der får han ikke rigtig ramt vores ladders, og det er jo selvfølgelig, fordi vi supporterer med alle de archers der. Og så selvfølgelig ryk. Dem her fremad. Brave Romans to a man. Vi er på muren. Hold get up. Position. Der røg det siege tower der, men gaten er næsten halvvejs, og vi har masser ammunition endnu. Herovre, der hygger vi os. Lad os bare røg fremad. Ready for missiles awaiting targets. Han står klar hernede. Det kan være, han kommer ud til os. Men lad os nær fremme. Brave Romans to a man. Jeg forstår ikke lige, hvorfor vores folk ikke... Fire on the enemy! Og den er lidt broken der. Det var da trist. Er du så også broken herovre? Ah, okay, var nederen. Så... Wow. Vi kan ikke komme op på murene, fordi at der er jo bare der et eller andet med, at den er broken der. Var det nederen? Nå. Hold lige inde med at bruge jeres pile af dem, skal vi bruge senere. Men det er lidt nederen, at vi ikke kan gøre en skid her. Men det lader til, at han har angrebet os. Shoot. Orders understood. Angrip. Legionaries. Form testudo and attack. Mega nederen, at vi ikke kan rykke det op. Missile infantry ready. Proud Romans. Der står vi og kaster ned på dem deroppe. Det er også fint nok. Har de brugt al deres ammunition? Det har de. Gaten er næsten nede. Jeg tænker, at jeg angriber bare der. Så angriber I der. Og så skal vi selvfølgelig bare her. Let's go! The gates are open! Herovre er det bare helt broken. Archers! That's ready and waiting! Legionaries! Jupiter gives us strength! Legionærer på vej ind. Vi løber lige om lidt. Bare gerne det der tårn der under vores kontrol, og det der tårn kan vi lige så godt også tage under kontrol. Tak de af, så lad os tage vores kavalerister ind i ryggen på Italian Swordsmen'sne. Så går vi herop. Det er ikke lige de der Talon Swordsmans. Archers! Get up on those walls. Melee infantry ready! Understood! Brave Romans to a man! We await your command! Jupiter gives us strength! Charge them! Heavy horse at your command! De er også væk. Lad os bare løbe herop. Der lader den til, vi kommer til at sætte ind til vores eget... De løber ind og får olie ned i hovedet, så det er ret dumt at gøre det. Line up her. Melee troops awaiting orders. Sons of Mars. Og hvordan vi har nok ammunition til at få taget Jupiter gives us strength. Det gatehouse der. Nå. Lad os rykke ind og se.
they did. That is exactly what I wanted you to do, silly man. Vi presser os langsomt igennem her. Scorpion! Fire on the enemy! Hvordan kan du få den? Ud til mig. Han fik gaten tilbage, det vil sige, at han jo ligesom kastede med olie på mig, men vi har sat vores skorpioner op her. Vi kunne godt bare banke dem, men det er lidt sjovere at bruge vores skorpioner, så vi lige kan se, hvor vilde de er. Jeg siger selvfølgelig, at de rammer. Det kunne de der. Enemy approaching, sir! Der døde deres general. Bare de løb der. Så lad os bare. Bare ryk frem. We await your command. Advance at speed. Sons of Mars! At speed! Orders. Double time! Ready and waiting! Men vi holder punktet lige nu. Legionaries! Ready for orders! Command me! By your command! Thessalian cavalry! Yours to command! Thessalian cavalry! Godt. Skal vi bare prøve at se, hvad der sker, hvis vi... Go hard. Let's go. Nå, vi fik taget muren. Decisive victory. Ja, det ved jeg ikke helt om passer, men det var jo fordi vi cheesede lidt AI'en og løb ind og nakkede hans capture point. Det ville også en spring. Lad os tage byen. Og så blev Syracuse vores. Der er en Elite Roman Barrack sign. Okay, der er en aquaduct. Den er selvfølgelig også meget cool, den giver sanitation og public order, der er en military warp, og så er der selvfølgelig den her mega city her, level 3, fortified Syracuse. Nå, hvorfor den så lige giver minus public order? Ja. Yeah. Men vi bliver stående her lidt endnu, og jeg tænker, at vi gør det, at vi faktisk tager en af vores, vi tager de her to legionærer her og sætter sammen. Så har vi faktisk plads til, at så er der sådan nogle kendte gutter her, men det vi kommer til at gøre, det er, at vi kommer nok til at løbe derop igen og hyre en ballista måske. Jeg ved det ikke helt endnu. Hvad koster den her? Den koster lige vel næsten 400 at have kørende, men den er cool, den er cool, den er cool. Men lad os bare blive stående der lidt og replenish. I can't do this. I revel in destruction.
Why you keep failing, you bastard? At your command. Hvad siger den her garrison egentlig? Ja. Den er ikke den bedste. Men han tør ikke rigtig angribe sig ud til. Så vi bliver bare stående. Og her i endturnen, som jeg har taget, jamen der har romerne altså så valgt at gå op og angribe os. Så vi er under siege heroppe i Delinium, og vi skal selvfølgelig angribe ham inden, at det bliver et stort, stort, stort. Lad os lige prøve at se, om vi kan løbe herop og lige sabotere hans hær. Det ser ikke ud til, at vi kan få lov til det, men lad os se, om vi kan gøre et eller andet her. Det kan være, at vores agent han dør nu. Yes, han failede. Men lad os se, om vi kan counterattack ham. Og der mener den så ikke, at vi kan vinde. Det ved jeg heller ikke, om vi kan, men vi er nødt til at gøre noget, fordi hvis vi bare bliver stående, så mister vi soldater langsomt. Så der er ikke så meget andet at gøre ved det, end at fight it on the battlefield. Lad til, han kommer langsomt frem imod os. At a time of my choosing, I would not have brought you here without absolute confidence in you. Now, to arms. To arms. Vi venter selvfølgelig på, at vi får vores reinforcements ind her. Spears! Ja, de er very light town guards her. Så jeg ved ikke, hvor godt det bliver med hensyn til alle hans kavaleri, men det er selvfølgelig det, vi skal overveje. Lad os charge dem, inden de charger os. Levy! By your commander! Look now! And take aim! Commander! Forward! Ready and waiting! Charge! Ready and waiting! Levy! And take your orders! Legionaries! Charge! Charge! Hold the line. At your service! Time. Ja, de der kapacitensis der, de har det ikke perfekt. De er ikke de bedste tropper. De løber der. Hvis vi kan rykke frem her og angribe dem der i ryggen, så kan vi måske få dem til at... De løber. Og det kommer vores legionærer til herover også. Godt, de løb. Vores legionærer er bedre trænet end vores volunteers. Yes, this is not going to be winnable. Spears! Men hvis vi kan tage hans general ud her, så kunne det være cool nok. Ja, nu kommer der legionærer ned i ryggen på os. Som det eneste, vi kan gøre. Ja, I kan ikke rigtig trække jer mere, gutter. Jeg er ligesom på kanten af, at det, I kan præstere. Den påstår stadig, vi kan vinde. Jeg ved ikke lige, hvordan, men det ændrer sig højst sandsynligt om ikke så længe. Fordi nu løber alle vores tropper her. Kom så, fang ham.
Godt. Vi fik deres general. Og vi løber der. Close defeat, siger den. Så et close defeat lige her, folkens. Jeg ved ikke, om han tager byen. Det gør han ikke, men vi har ikke det meget tilbage. Hvis vi skal noget, så skal vi skynde os. Rykke ud og tage ham der. March. Og så skal vi. At your command. Formidable fighters, engines of war, unrelenting force. Vi skal have commander of men, og så skal vi have campaign movement. Lad os bare gå to op i den der. Commander. Vi. Make haste, men. Get to the front. Destination reached. Og så fordi den der er under siege, så kan vi selvfølgelig ikke rekruttere tropper i den provins, det er klart. At your command. Hvad er der mercenaries her? Ikke rigtig noget spændende. De er noget værd. De er light, så det er de højst sandsynligt ikke. De er medium. Rome needs good fighters. Vi må gøre hvad vi kan for at bygge nogle tropper, der måske kan tage den romerske legioner der. Og se om vi kan holde lidt endnu, før han vælger at angribe os. Det kunne være, vi skulle have ventet til han angreb byen selvfølgelig. Og så tager vi med 13 plus her, så tænker jeg, at vi rykker ind i Akras. We take this settlement. The path is blocked. Nej, det er blocked. Det bliver en auto-resolve, folkens. Fordi den er easy winnable, den her. Men vi tager en protected stance for at bevare vores tropper så meget som muligt. Så får vi godt nok minus 7 der. Kan vi stadig bevæge os? Det kan vi så ikke, men vi kommer lidt tættere på, og vores indkomst bliver nu 5.000 per tur, og vi kommer selvfølgelig til at tage Pandoras. Så det bliver godt, når vi får Syracuse her. Det er en ganske udmærket provins, der kan give okay med penge her. Cirka 3.000 kommer den her provins til at give os i indkomst, så det kan vi helt sikkert bruge til noget. From chaos we all sprang, and to nothingness you will return. Og we will så see to it as your cities burn. Så skete det. Mithridates har nu valgt at erklære krig på os. Okay, vi må bare kalde alle vores allierede ind, som ligger hernede i bunden, og herover, så må vi se, om de kan gøre et eller andet for at stoppe ham. Christian Report. Gracia og Garrison Armin. Ja, det er så heroppe. Men overrasket over er jeg i hvert fald over, at de ikke siegede os heroppe. Det betyder jo så, at vi faktisk kan løbe herop og supporte byen. Og vi stormer hele vejen derop. Og vi har rekrutteret en enkelt, Illyrian Hoplite her, som mercenary. Vi kan desværre ikke nå den italienske hær her, men det er min plan, at vi angriber dem lige om lidt. Jeg tror bare ikke, vi kan få presset det ind i dagens episode, folkens. Det vi i hvert fald kan få presset ind i dagens episode, det er, at vi kan tage herned for Akras. Der kan vi altså gå direkte op i Panoros. Og så kan vi lige auto-resolve den. I en balance dance. Og så har vi hele Syracuse. Commander. Sådan der. Det var nice. Vores penge faldt så rimelig voldsomt, men det er nok fordi vi lige har rekrutteret en masse mænd. Lad os se her. Jeg tror ikke jeg har fået nævnt det på noget tidspunkt, folkens, men faktisk så har jeg installeret det her mod, der hedder Real Pictures of. Jeg tror det hedder Real Pictures of Cities eller sådan noget. Så det accepterer, det er også derfor det ser lidt anderledes ud hernede i bygningerne, det er at de har prøvet at lave rigtige billeder af det vi bygger frem for de der standard vanilla tegne i farver, så det er fint. Jeg tror egentlig bare, at vi ender med at give dem en gang fountains hernede.
Og vi skal lige se, er vores allierede sådan set faktisk... han har en her der, der var rimelig vild. Og de er allerede gået op for at angribe ham, så det kan være, det var en fejl for ham, at han angreb os. Fordi at vores allierede her, de er løbet herop og angrebet hans by her. Og den brænder. Jeg tror, de har smadret den fuldstændig. Ja, de har nemlig ransacket den her. Der er ild i lortet. Sådan der. Skide godt. Og så har vi selvfølgelig den her by her, som han også har løbet op for at defende min allierede her. I like it a lot. Sam Knightsene. Greetings, friend. We will speak together of whatever you wish, but bring words that can warm our hearts. Nå, vi kan bede. Det er det irriterende, at vi ikke kan bede om mere her i det her. Men 3.000 kan vi få for trade agreement med, med Sam Knightsene. Den tager vi. Your offer is fair and honorable. I swear by the gods that for our part, all will be as we have agreed. Det var godt. Så fik vi lige 3.000 ind i kassen. Og hvad kan vi lige bruge de 3.000 på? Vi kunne sådan set faktisk opgradere de her to farms. Men vi har masser med food. Det giver selvfølgelig også flere penge. Bella, du burde nok have en handelsport. Er den harper? Den harper. Ja, som jeg nok også har sagt tidligere, så har jeg installeret et mod, der gør, at alle bygningerne ikke giver skolder. Vi får stadig skolder af de høje bygninger, eller fribygningerne og sådan noget, men det er ikke. Vi får også skolder af at opgradere byerne, hvilket giver mening. Der kommer flere folk, der er flere folk, der skider i gaderne. Men det giver ikke så meget mening, at vi får minus skolder for at bygge en bygning, der giver sanitation. Det synes jeg ikke giver mening, så derfor så installerer vi også lige det submod, der altså fikset det problem. Lad os bygge den der. Sådan der. Så vi brugte alle vores penge, og vi står her. Kan vi... Vi laver lige en quick save. Kan vi pushe ud? Hvad har du? Du har en 55 chance for at... fuck deres ammunition op. Det failede du på. Hvad koster det, hvis vi gør sådan der? Så bliver vi ikke reinforced af armeen. Så vi decliner attacket. Vi kan ikke nå ham. Står vi inden for reinforcement range? Men det er vi så alligevel ikke. DI is being weird. Og med det, folkens, så efterlader jeg lige her på en cliffhanger. Vi når ikke at tage den her herud, der står her i Delinium. Så den er til næste gang, folkens. Vi har fået taget hele Syracuse. Og vi løber nok også herned og prøver at nakke... Han har nakket Carthage, så det skal vi også have taget fra ham. Og så er det ellers meningen, at vi igen prøver at storme op igennem her. Når vi har fået gjort det med Sulla, så håber jeg på, at vi kan få vendt skuden mod Pontus. Og så må vi se, hvor meget vi klarer. Indtil videre, så tror jeg godt, at vi kan få stoppet det her advancement, som altså foregår her mod Delinium. Men folkens, stemme bliver næste gang her i vores kampagne i Rome 2 Total War med Sulla Civil War med DEI-moddet. Folkens, indtil da, så husk selvfølgelig at like videoen. Husk at subscribe. Husk, der er masser af andre content lige her på kanalen. Blokklik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Folkens, til vi ses igen, så må I have det helt fantastisk. Hey, hey.